Ja, jamen så vil jeg spørge, om jeg Jeg kan kender lave den ikke. Benjamin i dag hjemme hos mig. Face in your YouTube. Ja, så følger han med hjem. Okay, hvornår er det sådan cirka? Du er så god til noget. Okay, godt. Godt. Okay. Ja. Ja, men mor. Ja. Så følger Benjamin bare med os hjem, ikke? Godt. Ja, det har han. Sig hej til YouTube. Okay. Ja. Hej. Lars, det her det kommer til at blive redigeret, så der hvor du ikke vil se film, der kommer det til at stå, han ved ikke, jeg filmer. Så Filmer du? ja, jeg sidder faktisk og jeg filmer faktisk. Hej YouTube. Jeg skal bare sige, at jeg er ikke single. Han er single. Nej, jeg har en kæreste. Det er omvendt dag i Så dag. jeg er piger, der er derude i... Ja, jeg ved godt, får ikke lov til at få mig. jeg ved godt, ham han er klam. Okay, bare stop videoen nu. Hej.